Vi skal lave specia, en lille sprød småkage, hvor der er ganske få ingredienser i. Det laver vi i foodprocessor, fordi det går simpelthen så hurtigt. Vi skal bruge smør, og vi skal bruge noget mel, og vi skal bruge flormelis. Og så skal vi bruge et æg, og det putter vi i, når vi lige har kørt det her et øjeblik. Så nu er dejen næsten sådan smuldret igennem lige et øjeblik her. Og så kommer vi langsomt ægget i, til dejen samler sig til en klump. Så har dejen samlet sig. Så kan vi forme den til nogle ruller, som vi pakker ind i husholdningsfilm og lægger på køl i en times tid. Og så skærer vi dem i helt tynde skiver, og så bager vi dem i 8-10 minutter, og så har vi de skønneste småkager.